En international udstilling med børnetegninger fra hele verden kommer nu til Aarhus. Udstillingen giver et indblik i flere end 1000 børns drømme. Bag udstillingen står blandt andre de aarhusianske kaospiloter. Alle har en drøm. Også 10-årige Mohammed Al-Badri fra Rigskov. Når han bliver stor, vil han være læge, og det er der en helt speciel grund til. For 4 år siden, der lavede min mor, alvorlig ulykke. Altså, det var et trafikuheld. Altså, jeg tænkte på, hvis det ikke var for de der doktor og læger og sådan, altså, så ville min mor slet ikke have været her. Drømmen om at blive læge er blot en blandt mange på udstillingen I Have a Dream, som åbner i morgen i Scandinavian Center Aarhus. Her udstiller børn fra hele verden i alderen fra 10 til 15 år deres håb og drømme for fremtiden. Projektet blev startet for 2 år siden af en kaospilot i Sydafrika blandt børn med HIV. Nu er det de danske børns tur til at reflektere og tegne deres drømme. Der er så meget forskel på, om det er et barn fra Vietnam, eller det er et barn fra Oslo, der har tegnet en tegning. De tanker, de har. Men der er også nogle af dem, der har mange egentlig gennemgående trækninger, der er det samme. De vil gerne være lykkelige, de vil gerne have en familie, og det skal være godt. Dem jeg sad ved i gruppen, der var en, der tegnede en håndboldbane og en fodboldbane. Det var også okay. Der var en, han tegnede et monster. Der var en, han tegnede en ninja. Jeg sagde, okay, hvad gik? Man kan jo ikke blive noget af det. Okay, fodboldspil og håndboldspil, det kan man godt blive. Så sagde jeg tegner en læge. Det er meget bedre. Herovre der har jeg en tegning fra Danmark, hvor der er en dansk dreng, der har tegnet, at hans drøm om, der skal ikke være krig. Vi har 2 personer, der peger på hinanden og står kryds henover, så ingen krig. Den anden herovre, det er en dreng fra Sri Lanka, der har tegnet en soldat, og det er hans drøm. At blive en soldat. Det er ikke kun de østjyske børn, som får glæde af tegningerne. I samarbejde med Amnesty International kommer udstillingen på en Danmarksturné. Håbet er at skabe en større forståelse mellem mennesker, og ikke mindst hjælpe børnene med det første skridt mod at realisere deres drømme. Udstillingen åbner i morgen. Der er gratis adgang.